Ja. Jeg skal lige vise Allan noget med en fejl, den laver den her. Prøv at se her. Det er bare ganske almindelig Safari her. Så går de saunahytten her. .dk. Det står der. Saunahytten.dk. Og når man så går ind på den, så viser den det helt skævt. Topbanner, det ser der. Nederst, der er ikke noget med topbanner. Det har gang i et eller andet mærkeligt. Og de her billeder, det skal du ikke, det er så meget lige sidder i går og lagde nogle andre billeder ind, men du kan se den her op. Den kommer sådan frem i baggrunden der. Så skifter den også det her ud. Det plejer den ikke at gøre. Og det gør den sgu alle steder. Så det her nederste her, det kan den ikke finde noget at håndtere. Ja, det gør den sgu også der. Det burde jo være sådan en træværk, som plejer det at være på den almindelige. Så det kan også være, at det er min iMac, der er gammel, men det virker bare mærkeligt, at den kan komme til at siden at lave så mange fejl på den. Det lyder mærkeligt, men ved du hvad, jeg håber du kan bruge lidt videre det her igen. Jeg kan komme videre med det her. Ja, især forsiden her. Men prøv at kigge på det, og se om vi kan finde ud af det. Det kan være, vi kan nå, det kan være, der ved noget mere i morgen til BNI. Ha' en god dag. Hej.